byder velkommen til endnu en udsendelse i serien om Martinus kosmologi. En serie på 30 udsendelser, hvor vi nu er nået til en gennemgang af Martinus kosmologis store verdensalds afsløring, kan vi sige teoretisk set, og er nået til den del af hele vores verdensalt, som er en af de åndelige verdener. Sidste gang beskæftigede vi os med det egentlige menneskerige, og denne gang skal vi prøve at beskæftige os med visdomsriget og de dertil hørende energier. Og i studiet her har jeg som sædvanlig forfatteren og foredragsholderen Per Bruus Jensen. Velkommen endnu en gang. Tak. Og vi er parat til at kaste os ud i nye bekendtskaber med Martinus kosmologi. Det var måske smart lige at starte med at samle op, hvor vi var nået til sidste gang. Vi var nået til en beskrivelse af en åndelig verden, et sted, hvor det evige væsen nåede frem til helt nye måder at kommunikere på ved hjælp af tankens kræfter, og hvor tanken manifesterede sig i hurtige materieforandringer, og hvor fællesskab og samhørighed og frem for alt underholdning og oplevelse var begyndende nye og spændende ting, som var et helt nyt område for det levende væsen, og derfor også gjorde det muligt for den at udforske sig og forny sig hele tiden. Og det var det, Martinus kaldte det egentlige menneskerige, som igen var delt op i en fysisk sektion, og som vi sluttede af med, også en åndelig sektion. Og det er jo herfra, at vores vandring fortsætter. Er det sandt? Det skulle meget gerne være sandt, for så vidt livet det er evigt. Det, som fremgik af sidste udsendelse, det var jo dette, at målet for den udvikling, som mennesket er inde i øjeblikket, det er i virkeligheden dybest set at føre det frem til at tage varigt ophold i en ren åndelig verden, og at den fysiske del af det rigtige menneskerige er en overgangssektion, hvor det fuldbyrder forvandlingen fra at være et fysisk væsen til at blive et rent åndeligt væsen. Men livet og udviklingens muligheder, de slutter ikke med, at man når frem til det rigtige menneskerige. Man kan snart sige, der begynder det egentlig først for alvor. I det rigtige menneskerige, det afløses af en endnu højere verden, og man vil et endnu højere naturrige, end det rigtige menneskerige er. Akkurat som det rigtige menneskerige er et højere naturrige end dyreriget osv. Og dette højere åndelige verden, der ligger over det rigtige menneskerige, det er, kalder Martinus, visdomsriget. Og det hænger sammen med, at på samme måde som menneskeriget er båret først og fremmest af det, han kalder følelsesenergien, altså den af grundenergierne, der hedder følelsesenergien, så er visdomsriget primært båret af den energi, der ligger til grund for hele intelligenslivet, altså intelligensenergien. Og den energi er netop noget, vi kommer til at høre lidt mere om i den her udsendelse bag, til slutningen af udsendelsen i hvert fald. Ja. Men vi skal nu prøve at foretage det umuliges kunst, i det vi skal foretage et signalement af en så høj åndelig udviklet, væsensverden og en aktivitet, som vel sagtens kan være utrolig vanskelig at forstå, hvordan man egentlig gebærder sig og fungerer i sådan en åndelig verden. Er der egentlig noget kød på? Er der egentlig skrevet? Har Martinus egentlig sagt en hel masse om det? Eller han har ikke sagt en hel masse om det, men han har specielt i andet bind af sit hovedværk, Livets Bog, givet en skildring af det i hovedtræk. Men det kunne måske lige være på sin plads, fordi det hænger sammen med det, som vi altså her skal ind på med hensyn til visdomsriget, signalement. Det var måske lige på sin plads at omtale en side af det rigtige menneskeriges virksomhed, som vi ikke rigtig kom ind på sidste gang, nemlig den rolle, det spiller som hjemsted for det, Martinus kalder verdensgenløsere. Det er jo således, at det rigtige menneskerige, det befolkes af væsener, der netop har fået kosmisk bevidsthed, og som stadigvæk er i stand til at komme til syne på det fysiske plan, som en videre i et eller andet omfang behersker materialisationens kunst og mange andre ting. Og det gør, at disse væsener, de er selvskrevne til at kunne spille en rolle som hjælpere for andre væsener, der er bagefter dem selv i udvikling, også selvom disse andre væsener gennemfører udviklingen på en helt anden klode end vores egen. Og det sker altså på den måde, at de fra det åndelige plan lader sig føde ind i en sådan verden, og på et eller andet tidspunkt, hvor de er kommet til åndelig skilsår og alder, der bryder deres viden, deres åndelige bevidsthed igennem, sådan at de pludselig er udrustet med en meget højere viden om livet, end den
samtid og det samfund, de er blevet født ind i. Man kan tage en skikkelse som Kristus, der er et eksempel på en verdensgenløser, der er kommet til syne i vores verden. Hvor han jo bliver født ind i vores verden, og på et tidspunkt under dåben, formodentlig i Jordanfloden, så bryder hans kosmiske bevidsthed igennem, og han bliver klar over sin sande identitet. Og på det grundlag er han så i stand til at varetage hele den først og fremmest lærergerning, som det rent faktisk er. Den er han i stand til at varetage ud fra det grundlag og kan sige om sig selv, for eksempel, at han er vejen, sandheden og livet. Og det er jo klart, fordi han har gået den vej, de mennesker skal gå, der kommer efter ham. Og han kender sandheden om det mål, det fører frem til, og ved også, at det er et mål, der er ensbetydende med at blive indviet i det personlige evige livs kendsgerning. Og sådan en skikkelse som Kristus, han sagde om sig selv, mit rige er ikke af denne verden, og det er klart, fordi han kom jo fra et rigtigt menneskerige, der endnu ikke var grundlagt på denne planet, og altså er han kommet fra et rigtigt menneskerige, der tilhører en anden planet. Men netop det var jo hans grundlag for at kunne hjælpe, og på samme måde som Kristus har været, sådan har der været andre på vores planet, og dermed har vi i Kristus og disse andre, det kan være kristne og Muhammed og måske andre. Ja, vi skal senere her i udsendelsesrækken komme ind på hele verdensgenløsningsprincippet og tage nogle af dem frem. Akkurat. Ja. Og disse skikkelser, de er eksempler på væsener, der er rekrutteret, så at sige, i det rigtige menneskerige og sendt ud som Guds gesandter til verdener, der har brug for en vejledning i, hvordan man skal komme videre fremad. For det, der karakteriserer dem alle sammen, det er jo moralske anbefalinger først og fremmest. Og Kristus siger det jo så klart om sig selv, at de, der bare hører på ham, men ikke gør noget ved det, de er ligesom en mand, der bygger sit hus på sand, og det kan jo ikke bære. Hvorimod dem, der ikke alene hører på ham, men også fører det ud i livet, det er som en mand, der bygger sit hus på klippegrund. Og dermed understreger han jo, at det, der er pointen i hans mission eller opgave, det er virkelig at give folk en anbefaling, nogle vejledning i, hvad det kan betale sig, hvordan det kan betale sig at opføre sig og være. Og på den måde har han hjulpet mennesket med, til at lede mennesket et skridt fremad på vejen mod det rigtige menneskerige, som Kristus selv kom fra. Fordi når han siger om sig selv, mit rige er ikke af denne verden, så henfører han i virkeligheden til det rigtige menneskerige, som han tilhørte. Og det er en meget vigtig side af det rigtige menneskerige, at det spiller rollen som det sted, hvorfra disse verdensgenløsninger udgår. Og det skyldes som sagt, at de har et naturligt grundlag i, at de stadigvæk kan få forbindelse til den fysiske verden, og de er kommet i besiddelse af en højere viden, end de mennesker, som de skal hjælpe, sidder inde med, men som de har brug for selv at kunne komme videre. Men man skal så også gøre sig klart, at det at spille rollen som verdensgenløser, for eksempel som Kristus har gjort, det betyder også noget for de pågældende selv. Fordi hvis nu man ser på kristendommen, så er den jo udtryk for en religion, der har sæde i masser af menneskers bevidsthed, i millioner af menneskers bevidsthed. Og alle disse mennesker har, med hensyn til den religiøse side af deres liv, der har de jo deres opmærksomhed rettet mod Kristus som centrum for det hele. Og de er sådan set, altså alle deres forskellige kirker er jo Kristi legeme, siger de også selv. Og dermed kan man sige, at Kristus gennem sit arbejde og den rolle, det fodfæste, det har fået i menneskeheden, at Kristus ligesom begyndte at opbygge et legeme i et større format, end han har som person betragtet. Og det er noget, som faktisk er af betydning for det udviklingsforløb, Kristus kommer ind i, når han er færdig for sin del med opholdet i det rigtige menneskerige, såvel den fysiske som den åndelige del, og træder ind i visdomsriget. For sagen er den, at i et længere perspektiv, der må Kristus allerede på dette tidspunkt begynde at interessere sig for den fremtid, der venter ham langt ude. Og det er ikke noget, som han ser på som en tyngende opgave eller noget som helst i den retning. Nej, det er noget, der indgår i den form for daglig tilværelse og samkvem med andre væsener, som der finder sted netop i visdomsriget. Og det kan man forstå på den måde, at ligesom bevidstheden udvikler sig og kommer til at spænde og omfatte mere og mere, sådan vil det på et tidspunkt give sig udtryk i, at et sådan væsen i den åndelige materie begynder at beherske et kæmpemæssigt område, som hvis man tænkte sig, at det rullede op i en samlet formation, kunne antage globale dimensioner. Mm-hmm. Kristendommen er jo ikke for ingenting en verdensreligion, og dermed kan man sige, at den er ligesom eksponent for noget globalt i åndelig forstand. Og dette videreføres sådan set i visdomsriget på den måde, at man der beskæftiger sig med enorme projekter, med enorme skabelsesprojekter, hvor intelligensen er den førende energi. Nu er vi jo ikke alle sammen med Kristus. Nej,
Nej, men jeg nævner ham kun som et eksempel på en verdenskendløser, der igennem sin verdenskendløsning dels spiller en rolle for dem, han er kommet for at assistere eller hjælpe, og dels for sig selv, fordi en skikkelse som Muhammed eller Buddha eller Krishna eller hvem det nu kan være, har jo spillet den samme rolle rent principielt i forhold til mennesket. De er kommet og givet oplysning og lyst op for mennesket i det åndelige mørke, mennesket har levet i. Og samtidig så har de fået en opmærksomhed på sig, der har medført, at masser af mennesker er knyttet i deres trosforhold til den pågældende skikkelse. Og igennem dette trosforhold og denne interesse fra de troende side mod personen, opbygges der en større åndelig struktur omkring den pågældende person, som er det første skridt på vej mod det i det hele taget selv at antage en overordnet kosmisk struktur. Det er måske ikke så let lige at forstå, hvad der dybest ligger i det, ud fra det, jeg har sagt her, men jeg kan forstå, at vi skal vende tilbage til det senere under omtalen af verdenskendløserne. Ja, vi vil få i en senere udsendelse, vil vi gennemgå verdenskendløsningsprincippet og prøve at gå lidt tilbage i tiden og kigge på de forskellige, der har været, som vi har kendt, og dermed vil vi gentage princippet. Men vi kan vel sige, at det har indflydelse netop på visdommens rige, som er der, hvor vi skal hælde. Ja. Men hvad nu med fru Petersen, som er kommet over i den åndelige verden og er nået frem til den egentlige del af på vejen i visdommens rige? Hun bliver jo ikke nødvendigvis en verdensgenløser, eller hvad? Ikke nødvendigvis, nej. Det er klart, det kan man ikke regne med. Men fru Petersen skal jo også videre, og det at komme videre i den åndelige verden, det består jo først og fremmest i, at man udvikler sine egne iboende muligheder, som vi har været inde på tidligere, er af ufatteligt omfang i virkeligheden. Og den måde, det udmønter sig på i praksis, det er jo, at disse væsener i visdomsriget i samlivets og livskunsten og næstekærlighedens og underholdningens tjeneste udfolder sig i den åndelige materie på en stadig mere omfattende og stadig mere raffineret måde. Og det er sådan set dybest set, hvad der kan siges om det. Når man vel og være tilføjer, at det herredømme, man har over den åndelige materie, er fuldstændig ubegrænset. For at give en forestilling om, hvad det kunne handle om, kan man se på den videreførelse af menneskets øjeblikkelige tekniske færdighed, der rent faktisk sker i visdomsriget. Det er en tanke, som du var inde på med det, som er skabt kontra det, som skabes. Det er vel også det, som vi selv oplever her i den fysiske verden, hvor vi jo netop oplever, at den fysiske verdens idégrundlag, der kommer en idé til os, og hvor mon den idé kommer fra. Idéernes verden er vel i særdeleshed visdommens rige, og forbindelsen til det fysiske idérigdom, og det vi oplever her i den fysiske verden, i det mekaniserede udgave af vores idéer, altså maskiner og lignende, har jo også en bund i hinanden. Det er ligesom, de følger hinanden på en måde. Hvordan har Mathias forstået det? Ja, han forklarer jo, at der er et meget videre perspektiv for hele den teknologi, som mennesket beskæftiger sig med i dag, og som jo først og fremmest og i øjeblikket er møntet på at tilgodese menneskets øjeblikkelige behov på en lang række områder. Og det er selvfølgelig meningen med teknologien. Men den har også et videre formål, nemlig at på et tidspunkt begynde at blive omsat til organiske projekter. En masse af de maskiner og mekanismer og processer og funktioner og øvrigt nye stoffer, mennesket udvikler osv., det er ikke kun meningen, at de skal betjene mennesket i øjeblikket på de områder, hvor det finder sted. Det er faktisk meningen, at de skal gennemgå et videre udviklingsforløb, der som slutfacit har, at de ender med at blive omsat til levende væseners organismer. Altså biler, maskiner og principper i fotografiapparater, videoapparater og computer og ja, alt det teknologien står for, det er kun de første grove skitseudkast til kommende organismer, men det er ikke desto mindre sådanne skitseudkast, forstået på den måde, at det vil blive videreført specielt i visdomsriget, bygget op og lagt ind i organiske former, som engang med tiden vil blive stillet til rådighed for væsener, der skal træde ind fra den åndelige verden i den fysiske verden, fordi den situation forekommer nemlig også. Vi har jo foreløbig kun talt om menneskets situation, der består i, at det træder fra den fysiske verden og ind i den åndelige verden som et resultat af udvikling. Men der kommer en dag, hvor det modsatte også vil blive aktuelt, at man træder fra den åndelige verden og ud i den fysiske verden.
Og i den forbindelse, der vil det blive aktuelt med dette at kunne knytte sig til organismer af forskellige art. Og disse organismer, de bliver forberedt i den åndelige verden, specielt i visdomsriget. Der bliver de så at sige projekteret og afprøvet i den åndelige materie. Hvad vil det sige projekteret? Projekteret, det vil sige udtænkt og gennemtænkt og så at sige afprøvet i modeller. Tegnes du? Ja, Martinus kalder jo sådan set visdomsriget for Guds værksted. Og det vil altså sige, det sted, hvor tingene foldes ud i den åndelige materie, i fuld skala, eller i overskala, eller hvordan. Og vel at mærke på en måde sådan, at hvis nu vi tænker os nogle bestemte maskiner, eller biler, eller noget andet, nu er det jo hjulets princip, menneskets teknologi ikke mindst baserer sig på. Og dette hjulets princip, det må man forudse, at det vil blive videreført i organiske former, sådan at der er en skønne dag, vil komme væsener til syne på en helt, altså en i dag fuldstændig ukendt klode, der når frem til den modenhed, der gør, at den kan bære liv. Og på denne klode vil der så begynde at udvikle sig liv i bestemte former. Og det, der karakteriserer disse former, det er, at hjulets princip vil komme til at gøre sig gældende i den organiske udformning på en eller anden måde, eller på mange forskellige måder. Det kender vi jo slet ikke på vores klode, men det må man forudse, at det vil komme til syne på en fjern fremtidsklode. Og inden det kommer så vidt, så har disse principper, som menneskets forløb betjener sig af, i sin egen teknologi, de har været igennem visdomsriget først og fremmest, og blevet udformet i organiske former, og udtænkt på en sådan måde, at det er relevant for organisk liv at arbejde med hjulets princip. Og der bliver de så gennemprøvet og udtænkt osv. Det er i den forbindelse interessant at tænke på noget, der blev sagt om multigeniet Tesla, som jo er ansvarlig for mange opfindelser inden for elektriciteten. Det siges jo om ham, at han havde en helt utrolig koncentrationsevne og visualiseringsevne, og det gik så vidt, at han i sin bevidsthed kunne prøvekøre forskellige modeller af maskiner på en sådan måde, at det også det afslører sig, hvor de havde deres svagheder og den slags ting. Og det nævner jeg for at give et eksempel på, hvordan det er, man arbejder med organiske modeller i visdomsriget. Fordi vi der skal huske, at den åndelige materie jo hele tiden lystrer tankens mod. Netop, ja. Den lystrer viljeføringen. Men den kan altså også sættes i scene, sådan at den altså arbejder efter det, man kan kalde automatiske principper eller autonome principper. Og det inddrager man selvfølgelig i sin test og sin afprøvning af alle disse ting. Og så må man så samtidig gøre sig klart, at hele denne udfoldelse i visdomsriget er for så vidt ikke primært møntet på netop det, at skabe disse organismer med henblik på den fremtid, de skal have i en kommende fysisk verden. Men det sker alt sammen i underholdningens tjeneste. Man underholder hinanden med disse projekter, hvor man må forstå, at underholdningen går på, at man fra et eller andet grundlag udvikler en sådan organisk form, eller mange organiske former, bringer dem til at optræde i et samspil med hinanden, som om det var en virkelig verden af natur. Men alt sammen er det styret af det skabende visdomsvæsens egen viljeføring. Altså små børn i en mudderpøl, der laver små figurer og begynder at lege små farmor. Ja, eller næsten endnu bedre Walt Disney, ja, der udtænker alle disse sjove dyr, der har menneskelige egenskaber og sådan noget. Det kan man sige, det er sådan set et eksempel på, hvad der foregår i visdomsriget, bare på langt højere planer. Altså fantasier, endnu mere, ja, netop, ja. Havfruen og akkurat. Alle disse film, som ja, han ja, netop, ja, akkurat. Det er egentlig en slags, når elefanten danser. De er jo skabt af hans bevidsthed og hans fantasi, og det er denne bevidsthed og fantasi, der giver dem liv, giver dem form osv. På samme måde i visdomsriget udtænker man alle mulige organiske former, alle mulige væsener osv., der bringes til at spille sammen. Og bag det hele er skaberen selv, altså det enkelte visdomsvæsen selv, og det han folder ud, det er til underholdning for de andre. Og så er det ovenikøbet sådan, at forskellige flere visdomsvæsener skal gå sammen om et eller andet projekt, hvor den ene lægger ud med et udkast, og så supplerer den anden op med sit indfald, og sådan bygger de sammen og opbygger til sidst et kæmpemæssigt multiunivers, så er præget af deres forskellige indfald og bidrag hver især. Hvis vi nu vender tilbage, så sagde du, at hjulet for eksempel kunne blive et udgangspunkt for nogle nye organismesammenhænge, efter det første vandtur rundt om visdommens rige. Når nu vi har os her på den fysiske klode, og vi har de visdomsvæsenerne i den visdommens rige, så hvad kom du først, høn eller ægget? Er det den fysiske bevidsthed, altså vores skabeevne, som er starten til, at vi senere genoptager de processer i visdomsrige, eller er det faktisk sådan, at de idéer, vi får her, allerede er skabt i visdomsrige?
Altså for så vidt man kan tale om idéer, der kommer fra den åndelige verden og podes ind i mennesket, så kommer de måske nok i et vist omfang fra visdommens rige, men de kommer primært fra en endnu højere verden end visdommens rige, fordi visdomsriget, vi taler om her, dette på intelligensenergien baseret visdomsrige, det er ikke slutstenen i dette udviklingsforløb, vi er ved at beskrive. Der kommer en verden efter visdomsriget, der ligger lige så højt over visdomsriget, som det ligger over det rigtige menneskerige, og som igen ligger over dyreriget og planteriget osv. Så der kommer altså en verden, der er endnu højere end verden, Martinus kalder den guddommelige verden, som vi skal vende tilbage til senere, og som udværker sig ved, at det er det intuitionen, der er det bærende, den bærende grundenergi. Og intuitionen, det er også evnen til at få idéer og udvikle idéer. Og det betyder, at de idéer, som kommer fra den åndelige verden og podes ind i den fysiske verden, de kommer primært fra intuitionens rige. Men når det er sagt, så må man jo også sige, at der er sådan en naturlig indre organisk sammenhæng imellem det menneske, det er, og så den teknologi, det udvikler, og så det visdomsrige, vi er ved at tale om. Fordi den organisme, mennesket har, den organismeform, eller hvad er det, man kalder det? Man kalder det jo byggeplan. Organismens byggeplan, den er grundlagt i en fortid, altså den er grundlagt i visdomsriget oprindeligt af væsener, der var tilstrækkeligt kompetente til det. Altså? De har udtænkt den organisme, vi har i dens hovedtræk. Altså og så, den logik, vi finder i vores egen? Ja, i vores egen organiske struktur. Den har været, så at sige, på værkstedet der, og er udtænkt og udviklet der, og så har vi overtaget den på et tidspunkt, da vi som åndelige væsener er parat til at træde ud af den åndelige verden og ind i den fysiske verden, så er vi forbundet os med de paragenetiske felter, for nu kommer vi tilbage til Sheldrake, vi var inde på før, han taler om de morfogenetiske felter, det vil sige disse formskabende felter, der er de primært ansvarlige for organismernes former. Martinus taler om paragenetiske felter, og dermed genese, det har noget med skabelse at gøre, og para, det henfører til, det er ikke fysisk, det er ikke fysiske felter, men åndelige felter, altså paragenetiske felter. Disse felter, de er skabt i dette visdomsrige, og rummer hele konstruktionsplanen til for eksempel vores organisme i sig. Og det er denne konstruktionsplan, vi med vores åndelige struktur på et tidspunkt har knyttet os til, på en sådan måde, at bordet har fanget, vi er blevet beboere i disse projekter, og efterhånden som tiden er gået, så er det altså blevet til den organisme, vi har i dag, og som vi har bundet til fysisk. Men takket være den måde, denne organisme fungerer på i sig selv, og den måde, den kan vekselvirke med omverdenen på, har man også i et vist omfang kunnet forudse, hvilken teknologi det vil være naturligt for den at begynde at beskæftige sig med og udvikle. Og på den måde har man også haft en finger med i spillet, når det drejer sig om hele grundlaget for den teknologi i organisk materie, som mennesket engang vil komme til at stå for, når det træder ind i visdomsriget, og der viderefører i åndelig materie den teknologi, vi har i øjeblikket i fysisk materie. Det du siger er jo, at også den teknologi, som vi kender, har sin egen paragenetiske felt, ja, som vi ligesom har samlet op fra, ja, og eller er igangsat fra, ja, og som jo derfor bliver en slags idé, lægeme udenom os, som vi kan stikke sugerøret ind i efterhånden, som vi er moden intelligensmæssigt, idémæssigt til. Absolut, ja. Og senere vil vi så videre bearbejde den som historier for hinanden i visdommens rige, når vi kommer helt op i de svinger. Så man kan sige, kimen til vores teknologi, den er lagt ned i det paragenetiske felt, som er bestemmende for hele vores organiske udvikling på det fysiske plan. Hvis vi kan give et billede af det, så kan vi jo netop bruge de fysiske gener, altså nu ser vi helt bort fra gener i almindelighed, men bare de gener, vi har, der ligger billedet, her står det er konstruktionsforskriften, ja, tegningen, ingeniørens tegning, og her ligger der så nogle muligheder, og så sætter organismen sig i gang, og så kommer der mindst et barn ud af det, og det vokser op, og det får de lungesygdomme, det skal have, hvis det får det, den ledegrude højere end tonal, eller hvis det er det, eller absolut gehør, hvis vi skal pege på noget positivt. Ja, og evnen til måske at kunne organisere eller lignende. Ja. Alle disse ting er nedlagt i generne. Det er det. Og der kan man sige, at med henvisning til netop det paragenetiske felt, der kan man om Martinus udviklingslære sige, at den fysiske verden i almindelighed, og de enkelte organismer i særdeleshed, de har ikke alene ret til at se ud, som de gør, men de har også til en vis grad pligt til det, fordi de er projekteret og forberedt på det åndelige plan i en fjern fortid.
Og dermed er det netop, at vandene skilles mellem den udviklingslære, Martinus står for, og så den naturvidenskaben står for. Fordi der forholder det sig således, at organismerne, de har ret til at være, som de er, men ikke nødvendigvis pligt til det. Hos Martinus har de også pligt til det, men hos videnskaben har de ikke nødvendigvis pligt til det, fordi for naturvidenskaben er det et spørgsmål om tilfældighedernes samspil, at organismerne netop er kommet til at se ud, som de gør. Set fra videnskabens verden, så ser organismerne ud, som de gør, på grund af en række sammenfaldende tilfældigheder, der netop fører frem til det resultat, som vi er i dag. Men det kunne lige så godt have ført til et helt andet resultat, eller et tredje, eller et fjerde, så verden kunne have set helt anderledes ud i dag, end den gør. Det kan det ikke ud for Martinus. Der må den i hovedsagen se ud, som den gør, men i en lang række detaljer, der har der været ekstemporeret og improviseret osv. hen af udviklingens vej. Men selve byggeplanerne for organismerne, det ligger fast. Rammebevillingen er lagt. Ja, rammebevillingen er lagt, ja. Det er jo noget, som mange mennesker har spekuleret meget over. Denne fantastiske krop. Masser af vores lyttere interesserer sig jo blandt andet for behandling og alternativ behandling og studier af kroppen og de mekanismer, som jo er fantastisk logiske og som hænger utrolig godt sammen. Og her får vi jo faktisk, hvis man tænker nøje efter, en logisk forklaring fra Martinus kosmologi på, hvorfor at tingene er så forbistret logiske og hænger så utroligt sammen og er så indviklet både kemisk og elektrisk og magnetisk, at denne her krop jo altså er et multifænomen, fantastisk fænomen, der virkelig gennemstråler logik. Ja, det er et multigenialt projekt. Simpelthen, ja. For det er så fyldt med alle mulige logiske sammenhæng, der er forbundet med hinanden. Det er helt konsistent, ja. Og det er netop et signalement af det, vi forgæves forsøger at gøre i denne udsendelse, nemlig give et signalement af en verden, hvor at disse mangeartede logikker og hensigtsmæssigheder bliver blandet sammen til fra at være 36 garnnøgler til at blive en spændende trøje med en hel masse. Jo, hvis man tænker på alle de mekanismer, der mødes i en enkelt menneskeorganisme, eller for den sags skyld som end bare en bakterie, hvis man tænker på alle de hensyn, der har skulle tages i udtænkningen af det og konstruktionen af det, så er det helt klart, at det kan kun et væsen med Guds viden om livet og livets eksistensbetingelser på det fysiske plan være i stand til at gennemføre. Visdomsrigets historier. Nu spørger jeg dig, vil du fortælle mig en historie? Nå ja, det ved jeg ikke, om jeg ligefrem vil indlade mig på at ligefrem fortælle en historie. Men det du sigter til, det er vel altså, hvordan kommunikationen foregår mellem væsenet i visdomsriget. Og den foregår jo på den måde, at man baserer kommunikationen på den mulighed, man har for at håndtere materien med sin viljeføring. Man kan altså få den åndelige materie, den er så let og flygtig, at man kan danne den til med sin viljeføring, og dermed få den til at antage en hvilken som helst form og farve og konsistens og format osv., så man kan tænke sig til. Og det kan man alle sammen præge med sin personlighed på en sådan måde, at det hele får et ganske bestemt skær over sig, som netop er helt specielt for en selv som væsen. Aldrig. Modsat alle andre. Det personlige skær. Det personlige skær. Der er så at sige et fingeraftryk på tingene, som hidrører fra det ene bestemte væsen, modsat alle andre, der har deres fingeraftryk. Og i underholdningens tjeneste kan man sige, at væsenerne i visdomsriget er beskæftiget med at fortælle hinanden historier. Og det vil sige, de er beskæftiget med at delagtiggøre hinanden i den viden, de har om guddommen faktisk. Hvor de hver især har brugt masser af tid på at udforske bestemte områder af guddommens uendelige struktur og natur og potentiale af viden og muligheder og skabende ting og sager. Til trods for, at der er uendelig mange væsener om det, så er der stadigvæk nok at tage fat på for alderen ved, og masser af ting, der er fuldstændig nyt for den enkelte, og som kan inddrages i den gensidige underholdning af hinanden væsenerne imellem. Og den underholdning, den går altså på, at man delagtiggør hinanden i sin personlige viden, i det man folder den ud i fortælleform i den åndelige materie, sådan at det præsenterer sig for dem, man vil meddele det til. Nu skal vi jo lige huske, at det er jo ikke sådan en fortælleform, ligesom vi sidder her og fortæller. Men det er jo i otstereofonisk, holografisk sound og rystelse og oplevelse og alt tilfælde. Det er jo nemlig det.
altså man må tænke sig, at det, som væsenet tænker, det danner sig fuldstændig naturalistisk til i den åndelige materie, bliver levende, opfører sig. Altså vi kan vende tilbage til Walt Disney-dyrene. Altså her ser vi dem på et lærred eller på en fjernsynsskærm, men der vil man se dem virkelig naturalistisk i den åndelige materie, opfører sig med stemmer og med den bevidsthed, Walt Disney har lagt ind i dem, og det er jo sådan set mennesket, der stikker i dem alle sammen, ikke? Og det princip, det må man tænke sig videreført i højere og højere og mere sofistikerede og omfattende former af visdomsvæsenerne, der underholder hinanden. Og hvor det så ydermere gælder, at en ting er, at den enkelte folder sin egen bevidsthed ud i den åndelige materie og fortæller en historie, som en forfatter kunne fortælle en historie, et drama, et eventyr, en anekdote, en rejseskildring eller et eller andet, som er tilstrækkeligt interessant til, at man kan foreslå det for andre at bruge tid på at opfatte. Men sagen er, at dem, der er modtagerne, der kan være en eller flere, der skal være vidne til denne historie, de vil på et eller andet tidspunkt ikke kunne lade være med at blande sig ind i historien og begynde at give deres eget besyv med. Og på den måde vil man så at sige blive gensidig modtager og afsender i den samme samlede historie. Det bliver så at sige en multihistorie, hvor, ja, der har vi jo på tv, der har vi jo de der gutter der, hvad er de hedder? Dem der, der hvad er det der, de hedder? Ja, det er dem, der får et ekstemporalt slukket ud, og så skal de lave... De får et tema, og så skal de fortælle en historie. Seks skuespillere. Ja, netop, ja. Og de på hat med, hedder det. På hat med, ja, netop, ja. Hatten passer, eller så hatten passer, ned i den retning. Netop det, der foregår der, hvor de får et tema, og så skal de hele tiden fortsætte historien. Det er noget af det, der sker i visdomsriget for væsenerne, der deltager i sådan et multi-arrangement. Men det er jo ikke gjort med, at de bare skal afløse hinanden. Nej, det bliver samtidig, at de blander sig ind og bidrager hver især med at bygge hele historien op. Og det kan altså gøre, fordi den intuitionsvirksomhed, man har i visdomsriget, den er så enormt omfattende, at man er i stand til lynhurtigt at sætte ind med den helt rigtige replik, om jeg så må sige, på det helt rigtige sted. Så hvis nu man tænker sig en revy, som er velforberedt, og hvor hvert et trin er fastlagt i forvejen, og som skal lykkes på den specielle, strenge måde, altså aftalte måde, for at det virkelig bliver en succes over for publikum. Hvis man tænker sig sådan en revy udfoldet i spontane bidrag fra de enkelte deltagere. Uden forberedelse af nogen af os. Man ved, at de lynhurtigt med intuition kan sætte ind og komme med et supplement osv., og hvor de i fællesskab bygger denne historie op til gensidig glæde og fornøjelse og underholdning og meget mere, nemlig tankeernæring for hinanden. Aha. Sådan er det, det foregår i visdomsriget. Det skulle vi måske lige dvæle lidt i, for vi var jo lidt inde på det i sidste udsendelse, hvor vi netop talte om, at efterhånden som vi går rundt i disse forskellige afsnit af det evige verdensalt, så ændrer vores ernæring sig. Og nu siger du tankeernæringen her. Og det er jo netop en af de ting, du også nævnte før. Den må være endnu mere sublim i det her. Den er i hvert fald aldeles central og afgørende for disse væsens evne til at holde sig selv i live. Fordi de skal have en form for næring. Meningen med næring eller føde, det er jo at tilføre legemet energi. Det er det også fysisk. Hvis ikke vi får føde, så mister vi jo vores energi og kan ikke længere skabe, arbejde eller udfolde os, fungere i det hele taget. På samme måde i den åndelige verden, man skal også der have energi for at kunne udfolde sig, kunne blive ved med at udfolde sig selv, for det kræver jo anstrengelse at udfolde den åndelige materie ud og danne den til osv. og disse projekter. Og denne energi, den får man som en slags føde, gennem de indtryk, man får af de andre skabelse, der hvor den overrasker en selv, der hvor den er en ny oplevelse for en selv osv. Netop nyhedselementet eller nyhedsmomentet er det helt afgørende i sammenhængen. Og det er derfor, det er så uhyre vigtigt, at væsenerne i den åndelige verden, og allerede fra begyndelsen af det rigtige menneskerige, i tiltagende grad udvikler individualitet, til trods for, at de så samtidig arbejder i en udpræget vi-holdning til hinanden, altså er solidariske med hinanden, lever i en vi-holdning til hinanden, opfatter sig selv som dele af et helhedsvæsen, nemlig guddommen, så er det samtidig vigtigt, at de hver ser udvikler sig individuelt, fordi de ved deres individualitet efterhånden, som den bliver foldet ud og gjort stærkere og stærkere, har noget helt personligt at bidrage til, som intet andet væsen i hele universet har eller kan, og som derfor er selve grundlaget for
Det nyhedselement, man kan bidrage med, hvor som helst man kommer frem, og hvor som helst man tager del i sådan nogle multiforestillinger og multiprojekter. Jeg kan huske en gang, at jeg så en film fra Sydafrika, hvor der er et indslag af nogle små tiggerdrenge, der spiller en slags jazz på blikfløjter, de selv har lavet. Og det interessante ved den forestilling, det var, at en af dem intonerer et bestemt tema, så falder en af de andre ind på temaet, og så kommer de en efter en, og så udvikler hele det der tema sig i mere og mere fantastiske former, hvor de alle sammen bidrager helt improviseret til selve musikstykkets opbygning. Og det var simpelthen så fremragende, at man kunne følge gangen i temaudviklingen hele tiden, til trods for, at man måske ikke... Altså, det havde man jo ikke nødvendigvis kunne, fordi vi hører der meget klassisk musik, for eksempel, eller anden musik, hvor vi ikke sådan lige kan gennemskue komponistens idéer med det hele tiden. Men her var det lavet på en sådan måde, at man simpelthen var fanget ind af det tema, og så, hvordan det slangede sig igen, hvor de krydsede igennem hinanden, og udviklede det til mere og mere fantastiske former. Og der slog det mig, at det er lige præcis sådan, det foregår i visdomsriget. At man supplerer hinanden med det specielle, man står for, og derigennem bygger man noget op til kvindens glæde. Og der er jo ikke nogen større glæde, end det at skabe sammen og udfolde noget, som både er nyt og samtidig koordineret, sådan at det danner en overordnet struktur, som man selv bidrager med en enkelt ting. 16 forældre til at lave en spejderhytte sammen, ja. Og de vil nyde. Ja. De vil skabe den fælles store enhed af individuelle. Mm-hmm. Nogen kan gøre det ene, og nogen kan gøre det andet, men tilsammen danner man en enhed. Lige præcis. Det er bare et andet eksempel på det samme. Ja. Her må man bare forestille sig, at det foldes ud med en genialitet, der er båret af en kulminerende intelligens, af en meget højt udviklet intuition, af en meget stærk følelse, der sikrer, at det hele udfolder sig til fordel for virkeliggørelse af kærlighed. At man kærtegner hinanden igennem alle disse skabelser der. Og man kan jo undre sig over, at det kan blive ved, fordi tilværelsen i visdomsriget, der jo så ovenikøbet skal aflyses af en tilværelse i den guddommelige verden senere hen, strækker sig jo over millioner, er der millioner af år, måske milliarder af år, og i al den tid kan man blive ved og blive ved at udfolde stadig nye scenerier, stadig nye projekter osv. osv., hvilket i sig selv er et udtryk for både den uendelige verden, der allerede bor inde i mennesket her nu, og den uendelige verden, som i endnu højere grad guddommens bevidsthed repræsenterer, og som vi jo kommer til at opleve som en åndelig yderverden, vi lever i. Man kan jo, måske når man hører til denne fremstilling her, så kan man måske på den ene side synes, at det lyder utroligt fantastisk, men måske alligevel ikke helt usandsynligt, og hvis man ser sådan på det, så kan man måske beklage, at det holdes i sådan nogle generelle og abstrakte vendinger. Men det er jo sammen med, at det, som man rent faktisk udfolder i den åndelige materie, den måde, man gør det på, det kan man jo ikke beskrive i en mikrofon, det kan man jo ikke demonstrere i en mikrofon, fordi selve oplevelsesmomentet, det ligger jo ikke i historien fortalt som en historie, men i selve udfoldelsen af historien. Altså det, den enkelte lægger ind af sine tanker, af sine pointer, af sine følelser. En ting er jo at tale om en følelse, noget andet er at føle den pågældende følelse. En ting er at fortælle om en eller anden tanke, noget andet er at have den i sit eget hoved. Og en ting er at fortælle om farven rødt, noget andet er selv at opleve farven rødt, for nu at tage noget elementært. Og det samme der, det disse væsener beskæftiger sig med, det ligger så højt over det, vi overhovedet kan forestille os, at vi kun kan ty til sådan noget som at tænke på en videreførelse af vores fysiske teknik ind i organiske former, falde ud i eventyrlige projekter i en fortællekunsttjeneste, for at anskueliggøre, hvad det er, det snærper hen imod, hvad det handler om. Men hvad det rent faktisk er, der udfordrer sig, det må vi se som noget, vi har til gode at opleve på den fantastiske måde, det er i virkeligheden. Her kommer jo netop Martinus ind i billedet, som person tænker jeg på. Den forestillinger og oplevelse og sugerør, som han har haft ind til dette, at kunne etablere et billede af det i sin egen bevidsthed, når som helst, hvor som helst. Og så skulle prøve at videreføre nogle af disse ting. Det var jo en af de ting, han blandt andet også brugte en umenneskelig meget tid på, var det ikke det? Det var jo den helt store udfordring for ham, og det var jo netop denne udfordring, der gav anledning til, at han som noget af det allerførste forsøg på at anskueliggøre det for sin omverden, begyndte at udvikle sine såkaldte symboler.
Og for dem, der ikke ved, hvad disse symboler er, der kan jeg sige, at det er sådan en slags farveplancher, der er bygget op på et bestemt signatursystem. Og hvor man, altså det er jo ligesom, man har et landkort, hvor en figur betyder for eksempel en gravhøj, og en anden figur betyder en mose eller en lille sø. Altså, hvor man har sådan forskellige signaturer. Og på samme måde har Martinus opbygget sådan et bestemt signatursystem, som alle hans symboler er kombineret og komponeret ud fra. Sådan at de, når man kender grundsignaturerne, så kan man også ved at se symbolet nogenlunde slutte sig til, hvad det egentlig er, det vil forklare, hvad det vil fortælle. Og han fremstiller jo selv disse symboler, eller forklarer selv disse symboler, som en slags landkort, eller om man vil, søkort over åndelige terrænger uden for tid og rum på en stor del. Og det var jo simpelthen, fordi det var der, han først så sig i stand til at nedfælde i tid og rum de facitter og den viden, han fik ind gennem det sugerør, du taler om. Og senere er så hans analyser og forklaringer kommet til. Dels forklaringer til selve symbolerne, men også altså forklaringer, der supplerende forklarer, hvad det er, han har oplevet som den åndelige virkelighed. Ja, for der er ingen tvivl om, at det er jo der, problematikken kommer ind i billedet, når man skal tage så abstrakte fænomener og bringe dem ned på et dagsbevidst, for os dagsbevidste oplevelsesplan, ja. Ikke? Altså, det er næsten umuligt. Det er faktisk umuligt. Ja. Fordi, ikke mindst fordi, en meget stor del af forståelsen af, hvad det handler om, forudsætter, at man har kendskab til, hvad det er for nogle resultater i livsoplevelsen, der vil komme ud af de 90% af vores hjernestruktur, der ligger latent. Fordi den ligger der masser af centre latent, så i det øjeblik, de bliver aktiveret, vil give os fuldstændig nye erfaringsområder, som vi endnu ikke har ord for i sproget i dag. Og disse erfaringsområder er meget væsentlige i hele den virkelighed, som visdomsriget og de senere åndelige verdener er. Det er jo en videre udvikling og en videre opbygning af de muligheder, der ligger i disse strukturer, der til en begyndelse kommer til udtryk i den fysiske materie, og så efterhånden bliver videreført i den åndelige verden. Og da vi jo ikke engang aner, at disse centre er inde i os, end sige, hvad de er eksponenter for, hvad de står for, og det er en viden om disse ting, det handler om, hvis man virkelig skal kunne både forklare og forstå, hvad det er, visdomsriget udfolder, så er det lige så svært at forklare, hvad det er, der foregår i visdomsriget, som det er svært at forklare for et menneske, der er født blindt, hvad noget så elementært som rødt er. For lige meget, hvor meget man forklarer det, så vil det ikke give det pågældende menneske den samme oplevelse af rødt, som et menneske, der kan se, har af farven rødt. Det er jo så indlysende, hvad rødt er, når man kan se, men for den, der ikke nogensinde har kunnet se, er det fuldstændig ubegribeligt, hvad rødt faktisk er. Og på samme måde med det, der foregår i visdomsriget. Så derfor har Martinus virkelig været spændt for, i sit forsøg på bare at anskueliggøre sådan hovedlinjerne i, hvad det egentlig er, det handler om. Gav han sådan i personlige samtaler dig et indtryk af, skal vi sige, og man ikke fortvivlelse, men så i hvert fald det stykke arbejde, det måtte være for ham at lægge kræfter i med de her ting? Jamen det kan jeg svare både ja og nej til, fordi hvis jeg skal sige nej, så er det med henvisning til, at det var jo for ham selv. Jeg har jo skildret hans opvækst og barndom og hans ønsker om at være til nytte for menneskene. Og det var jo altså i den fysiske organisme en fuldstændig åbenbaring og nyoplevelse for ham selv. Der var så betagende, at han alene for den betagelse hentede kræften til at fuldbyrde dette meget store arbejde. Og det var virkelig et meget stort arbejde. Når jeg tænker på de symboler, han har skabt, hvor mange er simpelthen meget indviklede geometriske konstruktioner, og jeg så tænker på, at han til rådighed for disse konstruktioner havde en stor primitiv tømmerpasser, som han havde sat en blyant på med to tøjklemmer i den ene ende, sådan at han kunne tegne med den. Men det har han konstrueret disse fantastisk komplicerede symboler. Alene det at gennemføre det er simpelthen genialt. Jeg har jo taget et foto af ham, hvor han står med et af symbolerne, og så denne passer med tøjklemmerne på, ja. Som ligesom et slags dokumentation af situationen. Det er jo i sig selv fantastisk. Men altså, det er da klart, det var en kræftpræstation, der skulle til for at gennemføre det, og det vil man jo forstå, når man ser hele den produktion, han har skabt, alle symbolerne og alle analyserne osv. Når jeg så må sige ja til, at man kan sige, at der var tale om en vis fortvivlelse, jamen så var det jo altså der, hvor det så at sige ikke lod sig gøre at omsætte og forklare det,
så det sagde noget. Og han sagde jo ofte, at jamen, altså, der er mange ting, jeg har måttet lade ligge, fordi der er simpelthen ikke det erfaringsgrundlag til stede i menneskeheden i dag, som skal til for, at det overhovedet siger nogen noget som helst. Ikke engang ord. Nej. Lad os nu tænke os, at han har set noget, som er lige så enartet, som en computer er i dag. Folk, der har indblik i, hvad computer kan i dag, med alle deres tegneprogrammer, jeg ved ikke hvad. Hvis nu man tænker sig, at Martinus har haft kendskab til noget, der er lige så enartet som sådan en computer, og man tænker på, hvordan man ville være stillet, hvis man for 50 år siden skulle forklare, hvad en computer er, til en ganske almindelig landarbejder, der er ikke kendt til noget som helst andet end at grave tørv i en tørvegrav eller noget i den retning. Det er jo fuldstændig håbløst. Bare sproget alene, der skal til for at forklare det med DOS-systemer og hvad ved jeg, er jo håbløst. Og på samme måde har han set masser af ting, som han simpelthen har opgivet at komme ind på, fordi der er ikke engang sprog for det. Der er ikke ord og begreber for det, som kan appellere til forestillingsevnen hos menneskene. Så. Og det understreger en anden ting, han sagde, at det, jeg har givet i forhold til det, der er at give, det er ligesom et par håndfulde ris, der er taget ud af en jernbanevogn, der er propfulde ris, som bare er én vogn ud af det tog fulde ris. Det, der er forklaret, det er alt det, der er i toget, det, jeg har givet, det er bare lige det par håndfulde. Du sagde før, noget, som jeg synes, føler er meget vigtigt i din beskrivelse af visdomsvæsenerne, ligesom sagde, en ting, der var utrolig vigtigt, det var netop dette fællesskab, og dog med henblik på den virkelige berigelse, individualiteten. Altså dette, at hver enkelt havde noget at tilføre til projektet, til ideen, til grundlaget. Og hvis vi skal kigge os omkring og vende os til New Age-bevægelsens grundtanker, hvor i at indgår i hvert fald i en af sidefløjene jo astrologien, der siger vi, man jo netop om vandbærens tidsalder, som er de næste 2.500 år, ja, at det er en af de ting, der er identifikation på den, mange andre ting, men også den er jo netop grupper med respekt for individet. Mm-hmm. Ja. Og det vil sige med respekten for det, hver enkelt kan tilføje til gruppen. Ja. Man kan jo også, som ufærdigt menneske, kan man jo så også fokusere på sin enartighed så meget, at det nærmer sig excentricitet. Og det er jo selvfølgelig heller ikke meningen. Det der er sådan en koordinering, sådan at man stadigvæk forbliver i samfundet og kan forstås af samfundet, samtidig med at man udvikler sin individualitet og enart på en sådan måde, at det man kan bidrage med til samfundets gavn, det er utrygtigt helt specielt for en selv, og noget som ikke andre kan erstatte. Derved bliver man uundværlig. Og jo mere at det bliver, normen for det enkelte menneske, og det bliver accepteret i øvrigt, stiger det enkelte menneske jo også i værdi. For i øjeblikket, hvor mennesker de holdes hen i den form for konformitet, som i stor udstrækning finder sted, jamen der er det jo ikke så sært, at man i højere grad satser på at få biler og køleskabe og alt muligt andet dødt, så at sige, end man satser på andre mennesker og deres udvikling. Fordi biler og tv-apparater og så videre, de kan underholdningsmæssigt give meget mere end sådan uniformerede mennesker, som så at sige siger det samme alle sammen. Men hvis man satser på at udvikle det enkelte menneskes iboende muligheder og individualitet, så vil det stige i prioritering, så vil det stige værdi i det enkelte menneskes bevidsthed. Og vi kan jo så sige, så ligegyldigt hvordan situationen ser ud nu, så vil belæringen jo af igennem den periode, som er fra nu af og frem til dette fantastiske område, vi nu taler om, ja, den vil jo selvfølgelig blive, at det bliver en realitet. Det er helt klart. At individet er det vigtigste. Absolut. Helt klart. Og det vil jo ikke engang vare særlig længe. Det vil ikke vare særlig længe, og det er jo sådan set allerede i gang, fordi der er jo et skjult oprør på vej mod janteloven. Ikke bare her på disse breddegrader, men i det hele taget. Så det vil helt afgjort komme, og det vil jo alene komme som en følge af, at menneskeheden bevæger sig i retning af en stadig større velstand. Det mangler bare at blive fordelt ordentligt, men det bevæger sig, fordi de teknologiske muligheder, der står til rådighed, hvis de bliver udnyttet, så kunne de jo være til rådighed for hele menneskeheden, og på kort tid løfte hele menneskeheden op til en umådelig velstand. Og når først det er nået, så har man overhovedet ikke nogen interesse i den konformitet, der i øjeblikket så at sige er en betingelse for, at folk vil finde sig i det slaveri og kan indordne sig under det, som masser af mennesker lever i, og hvor der ikke er brug for deres individualitet. Når det er overstået, så vil man jo tværtimod
spørge sig selv, hvad kan vi gøre for, at det enkelte menneske bliver så spændende og møde som overhovedet muligt? Og så begynder vi. Der var engang en, der sagde til mig, når jeg nu sidder og hører, og nu underviser jeg selv i nogle af de samme ting, som er her, og når jeg nu sidder sådan og hører det om visdommens rige og sådan noget, jamen hvad skal jeg da bruge det til nu? Og selvfølgelig er målsætning, det er en af forklaringerne, og vi kan se, hvor det kører hen, men i virkeligheden kan vi jo trække direkte paralleller, som vi lige har gjort før, nemlig at dygtiggørelse og at acceptere individualitet, og måske også sådan noget som venskab, og udviklingen af venskab, at dette jamen vi kan se, at hvis vi kommer derhen, hvor det skal udfoldes, jamen så skal det jo begynde et eller andet sted. Mm-hmm. Og så kan det pludselig, disse målsætninger, disse måske lidt fjerne, uvirkelige, åndelige verdener, pludselig blive os til dels i vores nuværende verden, og give os nogle andre drejninger, nogle andre prioriteringer. I høj grad, og der kan vi jo sådan set vende tilbage til det, vi var inde på i en tidligere udsendelse, at det jo altid har været sådan, at mennesket indretter sig handlemæssigt, og hele sin adfærd indretter det på det tro om virkeligheden. Og hvis vi i virkeligheden for eksempel tror, at vi har kun det her ene fysiske liv, og så drejer det sig altså bare om at få dels stor andel af kagen som overhovedet muligt, så udfolder vores liv sig jo efter et bestemt mønster, der er dirigeret af den forestilling. Hvis det er, at vi kan se et andet perspektiv for livet, få nogle andre mål for tilværelsen, jamen så er det jo en anden adfærd, der bliver relevant, og det er jo det, der er betydningen i Martinus' arbejde, det er, at det præsenterer et virkelighedsbillede af en sådan art, at hvis man tager det alvorligt, så vil det altså selv betyde, at mennesket begynder at håndtere sig selv og sit forhold til andre væsener og til naturen og helheden på en fuldstændig ny måde. Og det er da ikke mindst, hvis man også tager hensyn til reinkarnation og skæbnelov og alt muligt andet, hvor det er ens mest indlysende interesse at behandle andre mennesker, som man gerne selv vil behandles, fordi man selv vil blive behandlet på den måde, man behandler andre mennesker. Så lige ud fra et nyttehensyn er der grund til at se på. Men det er jo igen bestemt af, hvad tror man om virkeligheden, og hvad tror man ikke om den. Det er da afgørende. Og det er i mine øjne det virkelig vigtige ved Martinus arbejde. Det er, at det kortlægger en virkelighed, som i det øjeblik, man tager den alvorligt, vil bestemme, at vi bruger hinanden og os selv på en langt mere samfundsgavnlig måde. Samfundsnyttig og gavnlig måde. Og på den måde synes jeg, at han er meget vigtig i tiden. Visdommens rige og intelligensenergien, det fører os jo frem til det, som vi i de senere udsendelser har forsøgt at gøre, nemlig også tegne et signalement, ikke bare riget, men også den grundlæggende energi, som er basis for, at riget kan udfolde sig på den måde, og at væsenerne i den kan, skal vi sige, har en rammebevilling, som jeg kalder det, de kan tage og gøre med. Og her er vi jo så nu i rækken af energier fra instinktenergien, tyngdeenergien, følelsesenergien, noget til intelligensenergien, og den kombination, der kommer ud af det. Og hvor er vi så henne for intelligens? Det er jo noget, vi er begyndt at få nu. Ja, det er jo noget allerede dyret så småt er begyndt at få, men altså mennesket, mennesket på det trin, vi befinder os, har jo intelligens i et vist omfang. Og intelligensen i et vist omfang. I et vist omfang. Tak for det. Ja, jo, men det må man nøjes med at sige. Ja. Fordi hvis vi ser på intelligensens udviklingsforløb, fordi hver af disse grundenergier har et udviklingsforløb, der er kendetegnet ved, at det fra et latent stadium stiger frem og vokser sig stærkere og stærkere og når et kulminationsstadium, og så derfra begynder så at aftage igen, og når til sidst aftager mere og mere, og når til sidst tilbage til det latente stadium. Det gælder alle energierne i deres. De har sådan et udviklings- og indviklingsforløb, kan man sige. Og for menneskets vedkommende, der er der tale om, at intelligensen, den er sit første vækststadium, altså sit første udviklingsstadium. Hos planten er den fuldstændig latent. Hos dyret er den altså i sit første vækststadium. Hos det rigtige menneske i sit andet vækststadium, og i visdomsriget kulminerer den. Men tager vi mennesket, der er det altså første vækststadium, det drejer sig om, og det vil sige, den er lige kommet ud af det stadium, hvor den har været latent, og derfor må man nøjes med at sige i et vist omfang, fordi den intelligens, selv det mest intelligente menneske har til rådighed her i menneskeheden, det er en svag afglans, det er som at holde en tændstik op imod solen,
i forhold til den intelligens, man har til rådighed i visdomsriget. Og det, hvis man ser på, hvad intelligensen er, så er den som energi betragtet en evne til at organisere den erfaring, man har til rådighed, organisere den i nye kombinationer, ud af hvilket der kommer nye erfaringer på den ene side, og samtidig løsning på problemer på den anden side. Den er grundlaget for rationalitet, og det kan man jo definere som den kortest mulige vej fra et formål til dets virkeliggørelse. Systematik og hensigtsmæssighed. Ja, og logik. Ja. Ikke? Det er intelligensens måde at gøre sig gældende på, og den er altså evnen til at bearbejde erfaringer på en hensigtsmæssig, rationel og logisk måde. Og det, der så viser intelligensens status hos det enkelte væsen, det er jo, i hvilket omfang det er i stand til at bearbejde erfaringer. Nogle kan kun bearbejde små problemkomplekser, og måske kun endda gøre det dårligt. Andre kan tage større problemer ind og håndtere dem i hovedet, eller hvor de nu gør det. Og tager vi en skikkelse som Einstein, jamen, hans eneste forskningsværktøj hele livet igen var jo en blyant og et stykke papir. Resten foregik ind i hovedet på ham. Så det siger, at han kunne håndtere en utrolig masse data og holde dem sammen og ud fra hinanden og kombinere dem og gøre ved og nå de resultater, han gjorde, som var unikke. Og han var dog kun et ufærdigt jordisk menneske. Så det, man kan... Som brugte cirka 10% af sin hjerne. Som brugte 10% af sin fysiske hjernestruktur, ja. Så det, man kan i visdomsriget, det er jo altså... Det er ufattelige datamængder, man kan holde sammen på og organisere og blive ved at kombinere og lave om på i kaleidoskopisk uendelig mangfoldighed. Men der var jo netop også, her det kommer logikken så jo også ind i billedet, nemlig den, at hele det mønster af skabelse, som du jo talte om, ja. Og det fortællekunst og multishow, ja. Som konstant blev fordelt, det er jo også en associationskunst. Ja. Til at associere ting fra den ene punkt til det andet, som også er et kendetegn ved intelligensenergien. Og i den forbindelse er intelligensen jo også væsenets evne til at kontrollere følelsesenergien, der jo er grundlaget for hele det emotionelle aspekt i sagen, også i fortællekunsten. Fordi hvis ikke følelsen holdes under kontrol, så bliver fortællingen, hvad enten det nu er en jordisk forfatter, eller det er et visdomsvæsen, der udfolder sig, så bliver det jo lidt til føleri og sentimentalitet og drivende sentimentalitet, som ingen kan holde ud. Hvorimod, når det er kontrolleret intelligensen i fornødent omfang, så er det sundt og spændstigt og livsbekræftende og berigende og inspirerende osv. Nogle lytter vil måske sige, bliver det ikke koldt? Hvis vi forløbet taler om følelsen som en faktor, der kontrolleres af intelligensen, så er det altså intelligensens opgave at sørge for, at følelsen ikke løber af med stykket, om jeg så må sige, så det bliver føleri. Om det så bliver koldt, jamen det afhænger jo af, om intelligensen lægger sådan låg på følelsen, at den slet ikke kommer til udtryk. Men her taler vi om væsener i visdomsriget, der er mestre i livskunst, eller næsten kulminerer som mestre i livskunst. Og livskunst er utryggeligt et spørgsmål om at holde grundenergierne, hele denne kosmiske kemi, som det handler om, holde den i en meget fin afbalanceret form, så fornemt som det overhovedet kan gøres. Og herunder ikke mindst det at afbalancere intelligens og følelser over for hinanden. Altså, men sandelig også at inddrage den dynamiske tyngdenergi i sammenhængene, så at fortællingen er præget af vitalitet, af styrke, af dynamik og spænding og så videre. Det er tyngdenergiens rolle i sammenhængen. Og skal vi så tage instinktet med ind også, for instinktenergien spiller også rolle i disse store projekter, jamen der er jo masser af ting i disse store udfoldelser i den åndelige materie, som man er nødt til at lave til automatfunktioner, så de kan passe sig selv, mens man fortsætter i udfoldelsen af det, som er pointerne i tingene. Ikke? Og det sætter man simpelthen instinktenergien på at køre disse ting. Fordi det er en energi, der er mindet for at udføre intelligensfunktioner, eller hvad hedder det, automatfunktioner, modsat netop intelligensenergien. Så intelligensen, den styrer det hele, så det holdes inden for en logisk ramme. Følelsen bidrager med det emotionelle, som gør, at det er en velkommende, og det er virker jo i kærlighedslivets tjeneste. Tyngden, som det, der giver det varme, dynamik og spænding, og som sagt instinktet sørger for alle automatfunktionerne. Og så er intuitionen, som det vigtigste i hele sammenhængen, det er det, der sørger for, at det hele tiden fornyes. Ideen i tingene bliver hele tiden fornyet på en sådan måde, at stykket, der udfoldes, er spændende og vedkommende. Man kunne måske føle trang til at stille spørgsmål, om der har været stillet det spørgsmål til Martinus.
Jamen, hvordan ser vi da så ud, når vi laver alt det der? Mm-hmm. Og det kan jo godt måske være lidt svært at besvare, men kan der bruges nogle billeder? Ja, det er jo egentlig en meget vigtig pointe i hele sammenhængen. Fordi det generelle princip, det er, at man ser ud sådan, som man tænker sig til. Man fremtræder for sine omgivelser på den måde, man ønsker det. Det vil sige, det er egentlig sådan, at det, man tænker, det er man for de andre. Og det betyder igen, at hvis vi igen vender den opmærksomheden mod det der historieberetning, altså den der fortællekunst, som vi har været inde på, så er den enkeltes bidrag til fortællingen den måde, vedkommende viser sig for de andre på. Altså, man viser sig som det, man vil fortælle? Ja, netop, ja. Man er ikke bundet til en fast organisme med en ganske bestemt form og ovenikøbet et alderspræg og et bestemt udseende og sådan noget, sådan som vi kender det her. Man bestemmer fuldstændig selv, hvordan man vil se ud. Man kan også, i den fortællekunst sammenhæng der, kan man da også vælge selv at optræde med en bestemt rolle i hele sammenhængen, med et bestemt image, om jeg så må sige. Hvis man nu tænker sig, at det er en fortælling, hvor der indgår en slags hovedperson, og denne hovedperson er en selv, jamen så bestemmer man selv, hvordan denne hovedperson skal optræde i hele sammenhængen. Fordi den struktur, man har til at håndtere den åndelige materie med, den er i en vis forstand usynlig i sig selv. Hvorimod det, den producerer i den åndelige materie, det er det, der bliver synligt for de andre. Og det er lidt på samme måde med fjernsynet. Det vi ser på fjernsynet, det er jo det, der kommer frem på skærmen, mens den strålekanon, der sidder bagved og producerer, den tænker vi jo slet ikke på. Og den er ikke vedkommende for os. Og sådan er der altså også der. Så man kan selv bestemme, hvordan man vil fremtræde. Og i de store udfoldelser der, der er man altså som sagt den del af beretningen, man selv bidrager med. Men ellers kan man da fremtræde for andre, fuldstændig som man vil. Som en sol, som et uvejr, eller som et dyr, eller som et lille pusseløjeligt dyr af Walt Disney-typen, eller en regnbue, eller ja, der er overhovedet ingen grænse. Lige præcis, hvad man kan tænke sig til, det kan man vise sig som. Som en engel med vinger på, hvis du vil have det. Det kan også lade sig gøre. Man kan jo nok sige, at der er vel ikke noget at sige til, at nogen synes, at det lyder som den rene fantasi. På den anden side set er fantasi jo også noget. Og der er jo ingen grænser for fantasien. Og allerede det, at vi kan fantasere her i den fysiske verden til næsten hvad som helst inden for rammerne af det, vi kender til, er jo et vidnesbyrd om, at mulighederne er meget rige. Fordi godt nok kan man beskylde noget for, at det er bare fantasi. Men fantasi er jo også noget, og det er også en form for virkelighed. Og det er jo der en meget vigtig virkelighed for visse mennesker, nemlig digtere blandt andet. H.C. Andersens eventyr, som er verdenskendte, hvad er de andet end projektioner af hans fantasi? Jamen fantasi er der noget uhyre vigtigt. Altså du er inde på begrebet, noget kommer ikke ud af ingenting. Det kan være der absolut ikke. Og det bekræfter i mine øjne tværtimod, hvor uendelig rig på muligheder den åndelige verden er. Hvis man nu skulle forestille sig en udvikling i organismer, så har vi jo nu beskrevet i den åndelige del af det egentlige menneskerige og nu omkring visdommens rige. Mm-hmm. Hvordan ville man kunne forestille sig en decideret videreudvikling fra det egentlige menneskeriges organismer til visdommens rige? Altså hvilken forskel vil der ligge i det? Vil det være et forskel i kvalitet, i intensitet, eller i evne til at projicere sig ud, eller? Ja, altså det væsen, der bebor den åndelige del af det rigtige menneskerige, har jo betrådt det område, hvor det netop gælder, at man ser ud sådan, som man tænker sig. Det tager jo allerede et vist omfang del i de projekter, som vi taler om her. Men det er en mere ydmyg position, de har i sammenhængen, end væsenerne, der er hjemmehørende i visdomsriget. Nu er det jo det ved det, at når vi er i den åndelige verden, så er der ikke de grænser eller skel, som optræder for eksempel mellem dyrerige og planterige og planterige og mineralerige. Det er verdener, der udtrykker en række bølgelængde områder, som objektivt bedømt repræsenterer forskellige kvaliteter på forskellige områder.
Og når det drejer sig om forholdet mellem visdomsvæsenet og det rigtige menneske, så må man jo nok sige, at visdomsvæsenet udmærker sig ved, at det kan håndtere langt større scenarier, behandle og kontrollere langt større datamængder intelligensmæssigt, end visdomsvæsenet kan. Mens visdomsvæsenet til gengæld med hensyn til sin følsomhed, sin sansning af materiens muligheder, må nok regnes for at repræsentere det højdepunkt, fordi det er jo utrolig følsomheden, der kulminerer hos væsenet i det rigtige menneskerige. Og det får både et fysisk forløb og et åndeligt forløb. Og det vil også sige, at væsenets evne til at manifestere sig i kærlighedens tjeneste, når højdepunkter, der ikke overskrides i nogen som helst af de andre riger. Og det er også derfor, væsenet for det rigtige menneskerige er selvskrevet til at spille rollen som verdensgenløsere. Fordi de har hele det følelsespotentiale, der skal til, for at man vil påtage sig den som regel højst ubehagelige opgave, det er at stige ned i en primitiv organisme, man selv udviklingsmæssigt har forladt for længe siden, og være til hjælp og nytte for en menneskehed, som mere eller mindre overhovedet ikke vil vide af en eller høre på, hvad man har at sige. For Kristus var jo ikke den eneste, der blev korsfæstet. Også en skikkelse som Krishna for lang, lang tid siden, fik jo en hård medfart i det, han som bekendt blev bundet til et træ, og så skulle til måls efter af bueskytter for sjov skyld. De skød ham ikke ihjel med det samme. De er ligesom en knivkaster, der forsøger at ramme sig tæt på kroppen som muligt. Sådan anstrengte man sig også for at gøre pinen fra ham så langt som muligt. Og det bar han jo på samme ophøjet måde, som Kristus gjorde. Så det er absolut ikke behageligt, og det kræver derfor et virkeligt potentiale af næstekærlighedsfølelse, at ville påtage sig sådan nogle opgaver. De fællestræk, som vi nu har ligesom beskrevet disse visdomsvæsener med, det har jo været evnen til at være utrolig charmerende på en underholdende, logisk, intuitiv, kærlighedsbetonet og konstant afvæksende måde hele tiden. Og man kan så sige, at det kan så føre os frem til også en tanke om vores egen personlige udvikling her i vores personlige hverdag her anno 1991. For fritidssamfundet giver os jo rent faktisk mulighed for at udvikle en vis tid eller prioritet afhængig af, hvad vi har lyst til netop at skabe noget for hinanden. Lige i øjeblikket er du i allerhøjeste grad skaber af en idégrundlag for en hel masse mennesker, der sidder og lytter til denne udsendelse. Og er som sådan jo altså et citationstegn, det svæver i luften, et visdomsvæsen, der prøver at berige omgivelserne ganske vist på en set med visdomsriget meget primitiv måde, nemlig bare igennem en sølle tale her igennem en mikrofon. Men alligevel dannes der jo billeder på indersiden af hjernen og hornhinden, og hvor det ellers er i baghovedet hos vores lyttere, af en verden af ubegribelig, hastigt svingende skønhed, som hele tiden. Og måske skulle vi slutte af med ligesom at tale lidt om, at vi må ikke glemme skønheden, det smukke, det intense, det kærlighedsfyldte, det varme i hele denne, måske til tider lidt teknologiske fremstilling af hvordan tingene hænger sammen. For det var vel netop også Martinus' varemærke. Det var det i meget høj grad, og det skal da understreges, at det teknologiske aspekt i hele sammenhængen, det er jo fuldstændig sekundært i selve visdomsriget, i dets egen udfoldelse af tingene. Der er det jo netop i livskunstens tjeneste, og det vil jo sige, at det handler om, det er at fremstille beretningen, som den vi nu må kalde det, fremstille den i en så genial form som overhovedet muligt. Og det vil sige en form, der tilgodeser alle kunstens fordringer, således at det, der bliver facitet, det er, at man udfolder livskunst på det højst tænkelige plan. Fordi visdomsriget, i modsætning til den verden, der ligger over visdomsriget, den guddommelige verden, visdomsriget, det er det sted, hvor man har den maksimale udfoldelse af ting i åndelig materie. Og det er også derfor, Martinus kalder det for Guds værksted, fordi der foregår hele skabelsen i fuld skala i den åndelige materie, og
et træk ved denne skabelse, foruden det geniale, det er jo helt naturligt som et udtryk for livskunst, også det skønne. Det er jo en skabelse, der opfylder alle kunstens allerhøjeste krav, og herunder altså ikke mindst skønhedens krav. Det ligger jo i selve sagens natur, når man tager i betragtning, at det er en skabelse, der er myntet på at befordre kærtegn til medvæsenerne. Og en forudsætning for det er jo ikke mindst, at de opfylder skønhedens normer og krav. Men jeg føler selv, at når vi nu har talt om visdomsfrihed, så bør vi måske også lige vende lidt tilbage til spørgsmålet om den rolle, som hele dette skabelsespanorama og denne skabelsesudfoldelse, den rolle, det spiller for det enkelte visdomsvæsens egen fortsatte udvikling på længere sigt. Fordi den umiddelbare og øjeblikkelige betydning af det, det er jo altså det at udfolde sig i nuet til fordel for de andre og til glæde for sig selv i kærlighedens tjeneste. For det er faktisk, når alt kommer til alt, så er det et kærlighedsliv, der leves. Det er et kærlighedsspil. Det er faktisk en seksuel proces, når det kommer til stykket, men bare af en helt anden art, end det vi er vant til at tale om her. Det er den øjeblikkelige og den umiddelbare betydning af det. Og der kan man sige, at selve underholdningsmomentet, det er en side af sagen, en vigtig side af sagen. Men det andet, det vigtigste, det er, at man beriger hinanden med tankeernæring. I form af kærtegn. Det er en kæmpe gaveproces i virkeligheden, hvor man skænker kærtegn til hinanden igennem alle disse fænomener og udfoldelser. Men på længere sigt spiller det jo også rolle for det enkelte væsens egen udvikling, på den måde, at hele denne skabelse fører til dannelsen af et fænomen, Martinus kalder talentkerner. Jeg kan ikke huske, at vi har været inde på talentkerner før. Nej, der kommer faktisk en senere udsendelse, hvor vi beskæftiger os. Kan man sige, at det er anlæg, der minder om det, vi kalder generne eller arveanlæggene i vores egen fysiske organisme. Hele denne skabelse, den nedfældes i væsenet som frø, en slags skabefrø, der rummer essensen af alle de evner, som er udfoldet i skabelsen. Alt det samles op i væsenet i en struktur, en overordnet struktur af væsenet, som vil være af meget stor betydning for væsenet den dag, det helt vil være færdig med den åndelige verden, har gennemlevet alle den åndelige verdens muligheder. Og det nærmede sig i virkeligheden at have gjort, i og med at det står, når det er færdigt med visdomsfrihed, på tærsklen til det næste åndelige rige, der er kulminationen af udviklingen, altså den guddommelige verden. Når den guddommelige verden også er gennemlevet, så bliver der altså for væsenet at træde ind i en ny fysisk form for virkelighed, af en helt ny art end den, vi kender i øjeblikket. En ny art, som er netop så ny, fordi den er blevet skabt og tilrettelagt under hele det forløb, vi har talt om her. Visdomsrigets betydning er nemlig også at tilrettelægge fremtiden for disse visdomsvæsener selv, når de engang har udlevet visdomsriget og den efterfølgende rige, altså den guddommelige verden. Så det er underholdning med alvor på flere planer? Det er underholdning med alvor i baghånden, ja, i baggrunden. Hvis vi nu skulle afrunde det med de ord, du nu er kommet med her, men samtidig måske afrunde også ved at vende tilbage til kilden og ophavet til disse informationer, nemlig den danske filosof Martinus, som jo er baggrunden for alt det, vi sidder og snakker om, så kan vi jo sige, at hvis der var nogen, der fortalte historier og prøvede at skabe den, hvad skal vi kalde det, stemning, i al sin primitivitet, i sin fysiske krop, ja, så var det vel egentlig også Martinus selv. For han var jo tit midtpunktet i en eller anden charmeudfoldelse, som skulle skabe gode stemninger omkring ham. Han var jo en fremragende fortæller. Ja. Det var han virkelig. Det har jeg jo oplevet adskillige eksempler på, og jeg tror også, jeg har nemt, jeg kan ikke desværre ikke huske om... Jo, det var den første udsendelse, ja, der var vi inde på det, men her synes jeg, det er relevant at gentage. Og det, som udmærkede hans fortællekunst, det var jo netop, at han var i stand til at bruge sproget på en sådan måde, at billeder sprang frem fra ens eget indre blik, på en sådan måde, at man så det for sig, man så det så bogstaveligt for sig, det han fortalte. Så han var ikke bundet mere til sprogets begrænsede kommunikationsmuligheder, end han var i stand til at benytte det som stikord for ens egen bevidsthedsindhold på en sådan måde, at det sprang frem. Og dermed kan man næsten sige, at han spillede på de virkemidler, som man benytter i den åndelige materie, ikke mindst i den åndelige verden. Og det var han fremragende til. Og samtidig var det jo kendetegnet for ham, at det var jo altid på en utrolig gemytlig og faktisk kærlighedsbetonet måde, uden sentimentalitet, men sådan at man følte utrolig velgørende
at høre på ham. Det var hverken hedeligt eller sentimentalt eller noget i den retning. Det var simpelthen, det var festligt. Det var utrolig festligt, og dermed var han jo netop altid i stand til at skabe en meget munter stemning omkring sig. Det er jo ikke mindst det, der kendetegner ham. Så fortæller han underholderen. Han var en vismand med et lunt glimt i øjet til enhver tid. Ja. Og hvis vi derfor skal konkludere våget med mine prøver, skulle han komme et eller andet sted fra? Efter eget udsagn jo ikke noget bestemt sted, det ville han jo ikke udtale sig om, men så var der vel ingen tvivl om, at det var vel egentlig den åndelige del af det egentlige menneskerige, hvor han allerede havde godt opøvet sine evner for at fortælle kunst og disse ting, som mere eller mindre var hans hjemsted, uden at vi selvfølgelig ved noget som helst om det. Vi ved det ikke, og han har aldrig heller ikke til mig udtalt det, men han er kommet med beretninger, altså som ligesom indikerer, at den slutning, du drager, den er rigtig. Altså min egen personlige opfattelse, det er, at han stammer fra den anden del, det rigtige menneskerige, ja. Og måske den sektor, der grænser op til den fysiske del, ja. Fordi han jo ved et par lejligheder fortalte, at det var forbundet med betydelige vanskeligheder for ham at blive inkarneret, og at det krævede assistance af nogle mellemliggende planer i den fysiske del af visdomsriget. For at det overhovedet kunne lade sig gøre. Nej, er det egentlig mennesker? Er det egentlig? Ja, undskyld, ja. Jeg ruller det sammen. Er det rigtige mennesker? Ja, selvfølgelig, ja. Så jeg mener, at han må placeres i det rigtige mennesker, hvis man skal tale om den verden, han selv er udgået fra. Og det passer jo også med, at han har spillet en rolle som verdenskendløser, og at de netop rekrutteres fra det rigtige mennesker. Og så passer det så lidt med humoren og fortællekunsten og de indtryk, selvom det jo slet ikke er med samme virkemidler, men... Ja, også hans følsomhed, for man skal ikke glemme, at den første tid efter, han havde fået sine åndelige oplevelser, der demonstrerede han jo en helt utrolig følsomhed, der blandt andet gav sig udtryk i, at han i sig selv fuldstændig bogstaveligt kunne mærke, hvordan andre mennesker de havde det, for eksempel med deres helbred. Der er jo en begivenhed, hvor han fortæller, at han blev smidt af sporvognen, fordi han fik et insulinschok på et andet menneskes vegne, som var i færd med at få det, hvilket konduktøren tolkede som, at han var fuld. Så han blev simpelthen smidt af sporvognen, og til held for ham selv, fordi han, lige snart han kom ud, så kom han så over det der. Men altså, han var jo utrolig overfølsom over for alt muligt i sine omgivelser. Og det varede ham 5-6 år at komme af med den overfølsomhed. Og det ser jeg også som et tegn på, at det er den verden, han kommer fra. Fordi det kendetegner netop denne verden en utrolig følsomhed.